eller transportminister Ole Birk Olesen her, som har været en stor fortaler for samkørselstjenesten Uber, der netop er blevet kendt ulovlig i landsretten. Her skal du møde nogle af Danmarks helt nye ministre. På en hektisk første dag tak skal du have. er der lige tid til at vise det nye kontor frem. Hans Christian Schmidt har fortalt, at det er en sofa, som Pia Olsen Dyhr har ladt stå her. Ole Birk Olesen er en del af Liberal Alliances første regeringshold nogensinde. Altså, hvis der er en anden sofa i ministeriet, så kan det godt være, at jeg vil have den byttet ud. Vi har nogle klare holdninger. Vi skal reformere det her samfund, så det bliver bedre at bo i. Og at vi ikke bare skal læne os tilbage og tro, at vi har opfundet det bedste samfund i verden. Godt. Jamen, de spurgte, om det var en overraskelse. Og så nej, det var ikke. Og Liberal Alliance har som nyt parti markeret sig med markante holdninger. For eksempel har Ole Birk Olesen selv benyttet samkørselstjenesten Uber, der netop har tabt 2 retssager. Han mener stadig, det er en god idé. Det kan godt være, at en tjeneste som Uber vil kunne få plads efter en ny lovgivning. Det ved jeg ikke. Nu må vi sætte os ned og lave en ny lovgivning, der ikke er så stram, og så må vi se, om det giver plads til Uber. Men transportområdet er ikke det eneste sted, hvor det kommer til at kunne mærkes, at der nu sidder LA'ere i ministerbilerne. Jeg er glædet lige ind i den. Det er ikke så svært at vende sig til. Den nye kulturminister er fra et parti, der har foreslået helt at afskaffe licensen. Ligesom partiet helt har stået uden for folkeskolereformen, og den nye undervisningsminister tidligere har foreslået, at lærere skal aflønnes alt efter klassens resultater. Der vil altid være nogen, der vil være bekymrede. Men jeg er nu ikke så bekymret. Jeg glæder mig meget til at arbejde sammen med mine kolleger. Jeg er selvfølgelig i politik, fordi jeg gerne vil gøre en forskel, og fordi jeg synes, at folkeskolen skal have nogle bedre rammer. Politisk kommentator Hans Engel mener, at de bombastiske nye ministre kommer til at sluge nogle kameler, når de nu sidder for enden af forhandlingsbordet. Der må man jo ligesom acceptere, at det, man mente i går, det er muligvis ikke det, man mener i dag. Altså, det er jo noget lettere at skrive en kronik i aviserne, end det er at få det gennemført nede på Christiansborg. Nu kommer der så et billede af Ole Birk Olesen op her på ministeriets væg. Jeg kan huske Arne Melchior som trafikminister. Og han erkender, at når man hænger der, så kan man ikke få det nøjagtigt, som man vil have det. Det er jo rigtigt. Det er et bånd, jeg lægger på mig selv, fordi jeg nu har fået, kan man sige, en ny arbejdsgiver, som er regeringen, og ikke kun Liberal Alliance. Heldigvis flugter regeringens politik rigtig godt med Liberal Alliances politik.